Så er jeg ved at lave aftengymnastik med Malle, hvor vi simpelthen ligger i sofaen, kører benene til hver sin side. Og hej Malle. Det er faktisk meget sjov leg. Og vi får strukket benene lidt ud, ikke Malle? Hvis hun ellers skulle strække benene hen, Malle. Kom så, Malle. Ja. Stræk. Og bøj, Malle. Og ud til siden. Og luk igen. Må man godt slippe en prut? Nej. Jeg har hørt noget om, at Sofia rigtig hyggede sig på værelset. Og Thomas er ved at lave laks, så se med på den her aftenvideo. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nå, her Rasmussen. Hvordan går det? Det går da godt. Så skal vi have laks i dag. Så jeg har tænkt mig bare at lægge det i et fad, ikke? Jo. Ja. Og du vil ikke have laks? Nej. Du vil have pølser. De sidste pølser fra i går, det ville Sofia faktisk også. Nå, er det kun mig og Malle, der skal have nudler og laks? Ja. Nå, okay, det er så fint. Ja, ja. Så jeg kan rigtig godt lide fisk. Og det er også godt. Thomas, han elsker hotdog. Ja. Så vil jeg ikke med hotdog. Han vil også spise hotdog i 3 dage. Så ja, men du er virkelig fan af det, og jeg kan godt tage en enkelt hotdog, men ikke 3 dage træk. Så jeg tror bare, Malle og jeg... Det er også sidste dag nu, ikke? Ja. Ja. Jeg tror bare, Malle og jeg, vi tager laks og nudler. Ja, det gør jeg. Nu går jeg lige og ser, hvad Sofia laver. Ja. Ikke også? Nu går mor altså lige ind og ser, hvad Sofia laver. Hvad? Nå. Har du bare ligget og hygget med far? Hvor fluffy. Du ligner virkelig en lille isbjørn. Ja, det gør du. Nå, nu ser jeg altså lige, hvad Sofia laver. Jeg tænder altså lige lyset her i gangen. Oh my god, der er mørkt. Nej, hvor er det hyggeligt. Wow, du sidder der rigtig og råhygger dig her på dit... Wow, Sofia, du sidder der rigtig og hygger dig. Og du har lidt slik, du sidder og hygger dig med her, hva'? Det er super hyggeligt. Glæd dig til i morgen. Holly og Mason kommer og leger med dig. Det gør jeg også. Det kan jeg altså godt forstå. Jeg tænker lidt over, at Mason skal sove herinde med Holly. Ja, vi må lige finde ud af, hvordan I skal sove, når de kommer herned, ikke? Ja. Det kan også godt være, at Mason vil sove sammen med sin mor, jo. Ja, det tror jeg godt, ja. Så sov. Nå, hvad så, Sofia? Hvordan er du ser ud? Er det noget, der hjælper på huden? Det er ansigtsmaske. Ja, nå, den forestiller ikke noget, fordi nogle gange kan man jo få nogle masker, der forestiller noget. Ja, jeg har taget en vandmelonmaske med, så... Det kan man ikke altså, jeg skal forestille. Skulle det forestille en vandmelon? Nej, det skal dufte. Må jeg dufte? Jeg skal lige til dig. Ej, det dufter seriøst! Det Thomas, du er nødt til at dufte til Sofia. Ja. Det dufter, at den har slik. Ej, det kan jeg da godt dufte. Nej, ja. Nå, hvordan går det hos dig? Det går godt hos mig, tak. Og har du lige tændt mit elkedelvand, fordi så laver jeg nudler? Det er lige kørt. Godt. Ja. Og jeg har pølser på panden. Og laksene er klar, så dem kan jeg putte i Marmalles nudler, og så skærer de nogle champignon også, så vi lige kan spise på samme tid. Ja, ja. Og jeg har pølsebrød i ovnen. Der er dine pølser. Nu går jeg herover. Der har jeg simpelthen kørt 2 tallerkener klar til Marmalles mad. Vi har masser af guf til i aften her. Alle de her nudler havde vi med hjemmefra. Fordi vi elsker nudler, som I ved. Ja. Så har jeg lige klippet nogle yum-yum-nudler op. Det er jo meget, meget nemt med yum-yum-nudler. Det er jo bare klip op. Krydderi her. Der er krydderi og det hele med, så det er bare så nemt. Malle og Fie laver det også rigtig tit, når de kommer hjem fra skole og er lidt sultne. Og så er der lige lidt... Jeg ved ikke, om det er noget fedtstof eller olie, eller hvad der er i den her. Det er sådan noget hvidt, tykt hvidt noget. Så kan jeg i hvert fald lige hælde op her. Så desværre har de ikke nogen særlig dybe tallerkener her. Så ja, jeg må lige stå der og suge lidt. Og så skal jeg lige have klippet en til op her.
Altså Thomas, dig og dine røde pølser. Thomas, han er... Ja. Han elsker bare at spise pølser. Hvad gør man med en mand, der elsker at spise pølser? Lad ham spise pølser. Ja, det vil jeg også sige. Jeg tror, det var, fordi vi var inspireret af Mattis. Det tror jeg også. For ellers spiser det altså kun pølser to gange om året. Ja, jeg tror også, det kun er en gang. Hallo. Jeg tror, det var, fordi vi så den der video, Nadia lavede til vores serie. Og Nadia spiste hotdog. Og så altid, man bliver fastet. Ja. Ved du, hvad jeg bliver fastet af? Nej. Hvis folk får hotdog ved en pølsevogn. Bare duften af pølsevogn. I love it. Så skal det lige stå og trække lidt her, og så skal vi have nogle champignon i. Og noget laks i. Ja. Shit. Så har jeg vasket nogle champignoner, fordi mig og alle vil gerne have champignoner i. De er så gigantiske, de her champignoner. Og lige nu er børnene i gang med at spille. Jamen Thomas er sikker på, at det er champignoner, de er gigantiske, dem her. Jeg har aldrig set så store svampe. Nå, det virker helt mærkeligt, det svampe skal. Ja, det tror jeg også. De er nok bare fra et andet land, eller et eller andet måske. Men vi kan godt lide svampe meget med det, så... Altså, champignoner kan vi lide. Ikke så mange andre typer svampe. Nej, der er altså ikke meget plads. Det er fordi, vi har ikke nogen dybe krukker til vores nødder, som vi plejer. Pigerne hygger sig lige med bordfodbold, hvis I synes, der larmer lidt her. Jeg tror snart, at nødder er fine her. Der er kun en lille tallerken her. Det er sådan svært at få plads. Jeg tror, jeg bare vil lægge laksen ovenpå. Så må man så må vi bare lægge laksen ovenpå. Det tror jeg er fint, Thomas. Jeg har gjort den fri, jeg skal. Så kan jeg se. Jeg ved ikke, hvorfor den er lidt uskarp, men her er laksen. Thomas har lige gjort laksen fri af skindet. Jeg ved ikke, om I kan se laksen, men dejlig laks, som kommer op på mig og Malles tallerkener. Så kan vi så spise nudler og champignoner og laks. Så laks, det smager altså bare dejligt. Så jeg tænker også, at fisk er jo sundt. Så ikke fordi, vi har ikke spist specielt sundt i dag med alt det kage, men altså. Derfor er det meget rart, at så lyder ens krop bare for lidt sunde ting. Prøv lige at vende kameraet, så kan vi se med. Så er der nudler og laks og champignoner til mig og Malle. Det ser da meget lækkert ud, ikke? Nå, er du også ved at være klar? Ja. Du skal bare pølsebrødet ud? Ja. Hvem fører derovre? Det gør jeg, jeg er klar. Sofie har ikke også Malle? Vi kommer. Hvem vandt? Nej. Ja tak, du må meget gerne bære det over. Det er rigtig svært at bære det over. Pas på, ikke at brænde dig. Der er ikke meget plads til over. Hold op. Nu skal vi lige spise, piger, ikke? Nej. Jo, så kan I spille bagefter. Okay. Nej, så skal du spille med mig. Ja, så skal du spille med mig, når vi har spist. Skal du ikke have ketchup til skat? Hvad, Malle? Er det bare lækkert, at mor laver mad til dig? Malle og jeg, vi er altså meget samme smag. Er det ikke rigtigt, Malle? Næsten samme smag. Så... Er den varm? Ja, brød er det. Inden i hvert fald. Ja, men jeg har lige lavet hul. Jeg håber, at dine nudler har fået nok, Malle. Det er nogle kæmpe champignoner, ikke? Mega kæmpe. Og i morgen,
kommer Nadia, Brianne og Holly. Jeg har lige Mason og Michelle. Ja. Og jeg tænker, at de kommer allerede ved 12-tiden. Ja. Jeg tænker at høre dem, om, om de vil tage noget McDonald's mad med. Ja, det er så sjovt, fordi Mason kan huske det endnu. De kom et år og besøgte os. Ja. Fordi også tog McDonald's mad med herned. Det var sidste år. Og Mason snakker ikke om anden. Da Michelle sagde, Mason, skal du ned til mormor og morfar og bade i poolen i sommerhuset? Og Malle og Fia, så sagde han, ja, og McDonald's mad med. Det kunne han huske. Han er altså for cute. Jeg glæder mig så meget til at se dem. Ja. Også vores andre børn og børnebørn. Nu må de se, hvornår de andre kommer jo. Ja. Men det bliver dejligt. Så tak fordi I så med på den her video. Ja, det og vi optager selvfølgelig i morgen, når vores børn og børnebørn kommer. Selvfølgelig. Så det dejlige aften. Hej hej. Her fra Marielyst.